Action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Mokro TV. Det Riis har nok fået 5 minutter for meget. Nu er den 19.43. Det skulle bare have haft til 19.35. Men det er ikke så kritisk på Riis. Det her er min aftensmad video. Nej, jeg fik lige en telefonopringning. Så måtte jeg lige tage det. Men jeg har i hvert fald kogt for mange ris igen her. Yes, velkommen. Det er min aftensmadvideo. Jeg har lavet sygt meget video i dag. Og nu slutter vi simpelthen dagen af med en gang dejlige frikadeller. Der. Jeg har købt 4 frikadeller i hjemme i dag. Jeg skal ikke spise 4 frikadeller i morgen. Det var dog sygt mange ris. Yes. Jeg kan da i hvert fald ikke sulten seng i dag her. Nej, lad os få de brune sovs og frikadellerne ude her. Når jeg købte to, de her så største ude her, så dem gemmer jeg til morgen. Det er sådan nogle hjemmelavede frikadeller, 2 for 30. Og så et halvt glas brun sovs her. Som er her. Nej, jeg føler har fødselsdag snart, så det var min gamle mor, der lige ringede op der. Og fik lige en lille sluder. Det er lidt sjældent at snakke, hun ringer jo ikke. Hun ringer jo en gang om året eller sådan noget. Så det er jo ikke så vigtigt. Nej, jeg siger, det er ikke så vigtigt for hende at ringe op og sige, så selvfølgelig er det vigtigt at snakke sammen. Sådan har det altså været hele livet. Det er ikke sådan, man bliver ringet op en gang hver anden måned. Eller. Så jeg er stoppet, jeg ringer ikke mere, så må jeg selv ringe, og hvis jeg får kontakt med mig der. Men lad os sige det her. Klokken er ved at være 7:45. Tænk på at lige gå lidt online i det der Echo game. Yes, 2 store dejlige frikadeller her. Og ris. Skal vi have noget mælk til os? Det er lang tid siden, rigtig lang tid siden, jeg har fået frikadeller her. Jeg tænkte på at købe hjemme og sådan en stor bakke med oksebøffer der. 4 bøffer der for 100 kroner. Det er faktisk lang tid siden jeg har fået frikadeller, så nu købte jeg bare det her. Så købte jeg 3 svinekoteletter. Jeg købte 3 pakker svinekoteletter for kun 20 kroner stykket. Det er også fordi der er sådan noget datatøj på. Men det holder så kun til dag. Så nu har jeg kølet i fryseren. Der er sådan store Bornholmer-grisen. Gode 2 store svinekoteletter her. Første klasses grisekød. Der er der til 3 gange der. Noget ris og bernæssovs. Ja, vi skal gå 2 gange. Yes, nu skal vi ikke tabe tallerken her, for det vil jeg altså rigtig gerne spise det her. Nej, det er 8:10, klokken 19, det er klokken 9. Er der også TV-avisen på Danmark DR1? Så er der valgaften bagefter der. På DR1, jeg har slet ikke kigget for klokken 16. 16 til 18.30, jeg ser TV-avisen også. Okay. Det var faktisk meget rart bare at ligge og glo på det. Nej, det er jo også næsten at snakke som fremmed, når man kun ringer op en gang om året. Er det altså næsten som at snakke med en fremmed. Så der er ens mor der. Men det er rigtigt nok, at jeg tænker på nu, jeg fylder 54.
Tænk på min lillebror. Jeg er 5 år ældre end min lillebror. Ja, han også snart fylder 50. Det gør han til næste år. Så min lillebror også ved at være en gammel mand der. Lad os slukke den lampe her. Det kan godt være, at det giver lidt mere lys. Det giver lidt mere baggrundslys i mit telt, når jeg har det tændt. Det kan godt være, at jeg skulle gøre det. Nej, den der lampe tændt, det giver så lidt mere baggrundslys. Der kan godt være sådan lidt mørkt i mit telt. Men det skal det også være. Det er sådan en... Skal det være sådan en aftenstemme, der slukker lyset. Det skal være sådan lidt tilstemning. Vi sidder her i et mørkt telt. Det kunne også være ude i en... Det kunne være ude i en mørk skov, jeg sidder her og spiser. En mørk skov. Olie lampe der. Det er så overhovedet spørgsmål, om jeg overgår at sove telt. Det er sådan, at det er skide koldt. Så er det uden skov nu her med min dyne her. Så er der bare skide koldt og alle mulige mærkelige lyde der. Blæser og regner, og jeg ved sgu ikke hvad. Ja, så er det godt, at telt står her i stuen her. Læge for regn og blæst. Insekter og alt muligt. Nej, jeg er slet ikke færdig med at indrette med teltet nu. Man kan få sådan nogle petroleumsovne på Harald Nyborg. Sådan nogle med lugtefri petroleum. Det tror jeg, man kunne bruge til et telt. Skal have noget varme i også. Altså, der er en græns for, hvor meget man kan have sådan en cykelindhænger. Nu skal jeg have sådan en lille petroleumsovn og 10 liter petroleum. 10 liter vand og telt og møbler og altså, så skal der jo en anden være sådan en helt anhænger der. Men man kan få sådan en meget stor cykelindhænger der til 6.000. Det er sådan en stor Christiana cykelanhænger, som er ekstra bred og ekstra høj. Det er den, der er mest rummelig. Så kan man få sådan et prægertelt overbygget. Man kan få sådan nogle bøjler, hvor der er sådan et prægertelt. Henover, så man kan stable ting ovenpå. Så man kan jo godt have de tunge ting liggende i bunden på sådan en cykeltrailer, så kan man jo stable ting ovenpå. Man kan også have nogle store cykeltasker på sin mountainbike. Så nogle ting, der skal være i det selvfølgelig. Men ellers så skal man have sådan en hel ladcykel. Skal man have sådan en elektrisk ladcykel? Der er læsset op med et campingudstyr, telt og... Men det koster altså over 10.000. Så det er som en. Man kan godt få dem uden elmotor, kan man få dem for lidt over 10.000. Der er sådan en Christiania ladcykel med en ekstra stor og ekstra lang ladeform. Som kan bruges til 6 små børn, eller håndværker kan også bruge dem som til værktøj og muligt der. Så man kan få en med en ekstra stor kasse. Thank you.
Men det er jo mega godt. Jeg har betalt, jeg har fået en e-mail bekræftelse i dag, at det der online-lån, jeg troede, jeg skulle betale sidste afdrag til januar, det er simpelthen betalt ud her til november. Det var derfor, det afdrag var 300 kroner mindre. Så det var rigtig godt, at de lige sendte en e-mail ud, men jeg har ikke fået nogen e-mail med mit gamer-keyboard, det er det samme sted. Så jeg er faktisk gældsfri for dem. Jeg har en kreditor mindre. Men så har jeg fået en ny... jeg har lavet det der frivilligt fordi med 500 kroner om måneden i... over 3 år. Jeg blev indkaldt i fogedretten der i... i starten af oktober måned. Så ringede jeg simpelthen, og indgik frivilligt forlig. Det var så 16.000 kroner, og så da det frivillige forlig kom, så var lige pludselig lagt 3-4.000 ovenpå, så det var lidt under 20.000. Så det er fordi, der er jo bare der er sådan en regel med, at der er 10 års forældelse på gæld. Hvis gælden ikke har været fodretten i løbet af 10 år, eller lavet en skriftlig aftale, så gælden er altså forældet. Så alt det der gamle gæld, jeg har der mellem, jeg var... 35 år, det er altså 20 år siden, der er meget det, de har altså ikke været fodret, altså det må altså være forældre. Nej, jeg havde nogle dankort visa, da jeg boede i Vedbæk, der havde jeg 3-4 forskellige. Jeg havde 3-4 forskellige dankort visa kort, med en lille kassekredit, som jeg begyndte at overtrække. Fordi jeg var fuld, og så de der overtræk blev lavet om til nogle banklån. Men jeg fik så aldrig afdraget på dem, og det er så over 20 år siden. Så det må altså være forældet. Eller er de på vej i fodretten igen her. Men altså, grunden til, at de ikke ryger i fodretten, det er så nok, fordi at de er forældre, de ved jo godt, de kender jo godt reglerne. Dem, der sidder de der inkassobureauer. De ved det godt, at de kommer med en 20 år gammel krav. Når ikke har været fodret, så får vi lige afvist deres krav, hvis ikke. Så det bliver mig simpelthen holdt fast på. Jeg må afvise kravet og sige, jamen så må sagen blive prøvet fodret, fordi jeg gemmer mig forældre der. Men det vil jeg ikke begynde at slås lige nu. Men klar, jeg skal ikke begynde at lave betalingsaftaler på noget 25 år gammelt gæld. Jeg skal gå og betale på det mega mange penge mange år. Når der er forældre, juridisk er forældre, skal jeg gøre det. Det er altså spillets regler. Der er nogle mennesker, der ikke betaler deres lån tilbage. Det er derfor, man har renter. Men samtidig, selvom der er nogen, der er nogle få, der ikke betaler deres lån tilbage, så er det stadig en god forretning for bankerne at låne penge ud. Ja. Det er jo en del af deres udgifter til at være bange for ham, fordi der er nogen, der ikke betaler tilbage igen. Kun betale tilbage, hvis jeg er juridisk forpligtet, skal jeg gøre det. Jeg skal gøre det, fordi jeg synes, jeg skal gøre det. Jeg er der i hvert fald ikke, hvis jeg er på kontanthjælp, når jeg er på førtidspension. Nej, jeg skal ikke begynde at
betale 60-70.000 kroner tilbage, noget over 25-20 år gammel gæld, som er juridisk forældre. Skal jeg jo ikke, så må jeg jo, så må de få en dom i fodretten af, at der stadig er økonomisk krav. Det er ikke bare nok, de sender brev ud en gang om året og siger, at de rykker ind, siger, at man skylder en masse penge mere.